Vi skal sige velkommen til dig. Thomas. Thomas. Hej Thomas. Hej. Du er med på en telefon ind til fredagsshowet, og Bent han sidder her med en masse papirer og gang inden. Ja, jeg blev over, og jeg velkommen til, og tak fordi vi lige måtte forstyrre dig i dit sommerhus, kan jeg forstå, men vi har bragt solskin også op til dig. Skønt. Fint. Blå Kors, hvad er det for noget? Jamen, de er jo sådan en humanitær organisation, der hjælper udsatte mennesker i Danmark. Ja. Ja. Okay, det lyder meget. Ved hvad, du er god til at tale for dig. Til gengæld så har I jo altså også været fremme en del gange og sådan noget, og jeg kan forstå, at arbejdsfeltet er blevet større og større, fordi efter arbejdskraftens fri bevægelighed er der også opstået social nøds også bevægelighed. Er det blevet et større og større problem, eller er det nogenlunde det samme hele tiden? Man har bare ikke kunne gøre noget ved det. Altså, du tænker på hjemløb? Ja, sådan generelt. Rejse over grænserne. Ja. Ja, om det er et større problem, det vil jeg tro, jeg har. Kammerat, undskyld, men din mobiltelefon, den er helvede. Den hakker lidt, telefonen. Den hakker lidt. Jeg prøver at flytte mig. Ja, yes. Lidt det var lige, bedre forbindelse. Ja, meget hvis du gerne. Lige står på et ben og løfter med, så kan det være. Ja. Men hvad du ser med hjemløsheden, er den blevet bedre eller værre, eller hvad ser man de seneste par år? Jamen det jeg siger, jeg har ikke nogen konkrete tal på, hvordan det er gået rent faktisk, men det der tegner sig, det er jo i hvert fald, at der er blevet flere hjemløse på gaderne i hovedstadsområdet, mm-hmm. og også i de store danske byer, og der er også, ifølge vores tal, en stor del af dem, der kommer fra udlandet. Så det er jo en udfordring, som vi står med i Danmark, og det er også derfor, vi har taget hul på denne her debat og prøver at finde det, vi kalder de løsninger. Hvordan kan vi i fællesskab blive enige om at finde nogle løsninger, så vi ikke står med de problemer? Og hvad er det for løsninger, I prøver at skabe her til forbedringen af det? Jamen først og fremmest så har vi jo en indsats, der prøver at få de hjemløse væk fra gaderne. Altså det er uholdbart, at de hjemløse bor i parker og andet rundt omkring i de danske byer. Mm. Og derfor så synes vi, at det er en god idé at få dem væk fra gaderne, så vi får lavet nogle situationer, hvor vi ligesom kan tage hånd om dem, der er her lovligt, og få hjulpet dem, der ikke er her lovligt, videre til et sted, hvor de kan opholde sig lovligt. Mm-hmm. Og det er jo ikke en nem løsning, og det er også derfor, vi gerne vil have en dialog med politikerne om, hvordan vi i fællesskab kan finde den rigtige løsning til, hvordan vi løser det. De siger vel egentlig bare, at det koster penge, det koster penge. Ja, politikerne, tænker du. Ja. Ja, det kan man sige, men det koster jo også penge, hvis man ikke gør noget. Mm-hmm. Altså, først og fremmest, så synes vi jo, det er vigtigt i Blå Kors Danmark, at vi får hjulpet de her udsatte mennesker. Men når det så er sagt, så er der jo også den udfordring, at det er jo ikke helt billigt at have de problemer med sygdomme og andre ting, der følger med at bo på gaden. Og det er jo nogle omkostninger og udfordringer, som vi som samfund kommer til at stå med, hvis vi ikke gør noget ved det. Så det ligger der jo også i det. Ja, nu hører jeg til den lidt ældre generation, kan man vel sige. Så jeg synes, jeg har hørt om hjemløse cirka de sidste 50 år. Hvorfor har man ikke løst de hjemlige hjemløse? Fordi så kunne det jo være, at man tog bedre imod de udlandske hjemløse. Altså, hvad tænker du på, hvorfor ja, man fordi, ikke har? Ja, det har jo været der hele tiden. Hjemløse, jeg synes. Jeg har da ikke forstået for, at de har kunne lave noget myndigheder og sådan noget gennem de sidste mange, mange, mange år. Nej, altså vi har jo et samarbejde med kommunerne om at have de her. Vi har nogle forskellige herberger rundt omkring i landet, mm-hmm. hvor vi hjælper hjemløse. Der er også andre humanitære organisationer, der har lignende ting, hvor de hjælper. Og det er jo altså ting, der kommer til med dels statslige penge, men også med mange af de tilskud, vi får fra private donationer og andet. Ikke? Mm-hmm. Så der er og bliver gjort en indsats. Kan frivilligheden hjælpe til at gøre noget ved de hjemløse? Altså, vi bruger rigtig mange frivillige i vores organisation, og har stor og god erfaring med at drive mange af de her ting med frivillige. Jeg tror på, at det er en rigtig god idé at få udnyttet de frivillige, der er i landet, der kan
der kan hjælpe til med at løse det her problem. Og det gør vi også på mange af vores steder. Men det er vigtigt, at der er uddannet personale, der sådan ligesom ligger ovenover, så vi får fagligheden på plads. Jeg kan se, at I har fået fat i Det Konservative Folkeparti. Står de hjemløse særlig nær? Ja, det må du nok hellere spørge De Konservative om. Ja, fordi det skal i hvert fald være... Det er velkomt med socialordfører og medlem af Det Konservative Folkeparti, og derefter socialministeren, der også kommer derfra. Ja. Er det fordi, de er i regeringen, eller hvad? Hvad siger du? Er det fordi, de er i regeringen? Ja, det synes jeg, der er vigtigt, at vi kan lave en konference sammen med et parti, der også tager ansvar. Så det synes jeg bestemt, at det er en fordel. Men hvorfor de deltager og går ind i det, det tror jeg hellere, du skal spørge Det Konservative Folkeparti. Ja, ja. Undskyld, det var bare fordi, jeg så, det var hovedoverskriften. Det kunne jo godt være, Men det, jeg synes, det har været vigtigt i den her sammenhæng at indgå et samarbejde med politikerne, fordi det er jo i sidste ende dem, der skal træffe beslutningerne om, hvordan vi skal løse problemerne. Vi vil så gerne komme med input til det sammen med det nationale forskningscenter og de hjemløse. Der er også hjemløse, der kommer til at deltage i denne her høring her. Så vi kommer til at blive spændt bredt. Mm-hmm. Nu, det er jo her den 18. august mellem 9 og 12.30. Når nu jeres konference er forbi, kan vi så kontakte jer igen for at høre, om der kom nogle nye sten til boliger til de hjemløse? Det kan du helt sikkert. Det kan du helt sikkert. Og jeg vil da også sige, altså hvis der sidder folk derude og tænker, om det kunne være noget at deltage i denne her høring, jamen så meld ind. Man kan altså melde sig til på Blå Kors Danmarks hjemmeside, men man kan også via vores mange herberger rundt omkring i landet, altså melde sig til via Blå Kors. Så vælger jeg endelig ind og være med til at tage debatten om, hvordan vi løser det her problem. Ja, nu kommer jeg fra Nørrebro, så jeg kan vel sige til dem, det er godt, I gør noget. Ja, jeg ved, der er store problemer, og jeg har også været ude i Folkets Park flere gange at se de ting, der er derude. Ja. Og det er jo klart, det er uholdbart, også for naboerne, at man skal have de hjemløse til at bo der. Og det tror jeg heller ikke, de hjemløse er interesseret i. Nå, det er nok ikke særlig sjovt bare at sove på jorden. Altså. Men er de fremmede, eller hvad man nu skal kalde dem, udlandske, er de her også om vinteren, eller er det blevet hele års? Det er et helårsproblem, kan man vist godt kalde det. Vi har jo nødherberget Grace, som også om vinteren altså tager borgere ind, der ikke har noget sted at bo. Og der har vi altså ret stor søgning på det, og må hver aften faktisk sende flere ud på gaden, fordi der ikke er plads. Så der er et problem, som også er der om vinteren. Lige til sidst, hvor fattig skal man være for at være fattig her i Danmark? Det spørger mig om. Det vil jeg ikke komme med et kvalificeret bud på, men jeg er helt sikker på, at de folk, der ligger på gaden her i landet, de er for størstedelens vedkommende, de er ikke godt bevidlet. De er for at samle flasker, nogle af dem. Ja. De er for at hutle sig igen tilværelsen, så det er ikke folk, der er godt bevidlet i hvert fald. Okay. Jamen, vi aftalte, at det skulle tage en små 10 minutter, 15 minutter, og det er nu gået. Og jeg vil sige tak, fordi vi kunne få fat i dig, og nyd nu din sommerferie. Det er i orden. Tak for det. Ja. Hej. Hej.